Chang, chang, chang. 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 Chain of fools. For 5 long years, I thought I was your man. Vi har jo, som I har set tidligere her til morgen, været på Nexoe og hente dronninger hjem. Og dronningerne har stået på Nexoe i et sted mellem 15 og 18 dage, bragt hjem på vores mellemstation, hvor vi nu skal kontrollere, om de er i orden, og om de lægger æg og er parret. Så vi fanger an med vores små kassetter, får åbnet dem og konstaterer, at der i hvert fald er bier i. Og vi eksaminerer dem så ved at tage tavler op. Og i det her tilfælde, der kan vi jo tydeligt konstatere, at dronningen er parret. Hun har forseglet yngel, og der er en meget, meget flot æglægning. Vi kan jo se, om vi kan finde hende hernede. Det ser ikke ud til, at hun umiddelbart er her. Men hun bør da være til stede. Det er vigtigt for os, når vi sender dronninger til andre biavlere, at vi har lavet en kvalitetskontrol på dem. Det vil sige, at vi sikrer os, at de ikke kun har æg, således at dronningen er æglæggende, men også at det yngel, hun producerer, det er pænt og glat. Den pæne og glatte yngel er et udtryk for, at dronningen er i orden, og at hun er blevet velparret. Vi har den rød. Det slutter en hvid og rød dronning, gående rundt midt på tavlen. Man ser tydeligvis hendes hurtige bevægelser, som viser, at hun er ung endnu. Hun har endda et æg siddende ud af bagkroppen, så vi har givetvis forstyrret hende i hendes gøren og laden. Vi må jo se, om der er en dronning hernede. Og endnu bedre, hvis vi har en dronning, der lægger æg, og det har vi. Det kilder noget i næsen, alt det græs. Det ser godt ud her. Der ser vi godt med forseglet yngel. Vi har en dronning, der går rundt på tavlen. Vi kontrollerer, at alle hendes ben er intakte. Hun gemmer sig herinde et sted. Der var hun. Lige præcis her. Over med en stift mere. Det er jo sådan, at når man har set sådan 15-20.000 kassetter efter i tidens løb, så får man en vis flair for, hvornår de er i orden og ikke er i orden. Og ganske rigtigt, det ser glimrende ud. Der er forseglet yngel. Så hun har... er blevet parret rigtig tidligt i sit forløb. Da hun er blevet sat på ø, der har hun været en 2-3 dage gammel. Og så tager det nogle dage, før hun bliver kønsmoden. Så hun har vel haft cirka 10 dage til at blive parret i, og det er gået fint. Chang, chang, chang. Chang, chang, chang. Chang, chang, chang. Chang, chang, chang.